Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Det er jo altid svært mod SønderjyskE. Vi ved, at de arbejder hårdt. Og som regel er det nogle tætte kampe, hvor vi virkelig skal spille hurtigt fodbold for at finde pladsen på banen, fordi den er der ikke så meget af. Så det bliver selvfølgelig en svær kamp. Vi har jo lige mødt Randers, som også er et fysisk stærkt hold. Kan man bruge noget, kan man sige, i den kamp altså imod SønderjyskE? Ja, man kunne forestille sig lidt af samme stilarter. Måske er SønderjyskE en anelse mere defensiv, men i selve boldomgangen, det er noget af det samme, hvor vi skal flytte lidt hurtigere, og vi skal have nogle hurtigere og aggressive løb på den sidste tredjedel for at skabe chancer. Og det formoder vi ikke i Randers, og det er sådan nogle ting, vi skal gøre i kampen mod SønderjyskE. Jeg glæder os i vildt. Desværre der er de her pauser en gang imellem, og for dem, som ikke er udtaget, nu havde vi heldigvis Uffe afsted med A-landsholdet, som gjorde det fint, og Jensen og vores islandske keeper i en dyst der, men også andre, der bare løber herhjemme og træner. Vi savner selvfølgelig kampen, og det ser vi frem til på lørdag. Det klassiske spørgsmål. Hvordan er mavefornemmelsen lige nu? Nå, den er god. Vi har fået en god start på sæsonen, og vi har spillet en fin omgang fodbold, så vi har selvfølgelig selvtillid, og det skal vi arbejde videre for.